Dengang jeg var barn, og nu ved jeg måske, at der er nogen af jer, der tænker, at der står en nybarberet knejt i en kortærmet skjorte. Er han ikke stadigvæk det? Nej. Dengang jeg var barn, der lærte jeg at møde andre mennesker, der ikke mindede om mig selv. Det lærte jeg i foreningslivet, og det lærte jeg i fodboldklubben. Hvor jeg spillede på hold ikke kun med Mads og Emil, men med Mohammed og Mahavi. Det er ikke noget, der det er givet. Det sker ikke længere i min tilværelse i Gjælp Kommune og Københavns Universitet. Den evne skal vi værne om. Barnelivet har potentiale for at være der, hvor mennesker mødes med hinanden. Fordi børn, de hverken dømmer eller læser dårlige statistikker. Det er der, integrationen skal ske. I foreningslivet, i fodboldklubben, i fællesskab. Når det sker blandt børn, så værner vi om det her møde. Vi værner sådan, at den forskellighed, der er imellem dem, ikke betyder det store længere. Det gør, at de føler sig en del af det fællesskab og en del af det foreningsliv. Så når det her børneløfte skal ud og leve, så skal I huske, at det skal ud og leve hos ildsjæle i foreningslivet, der kommer til at tage det her ind og gøre børns hverdag bedre. Værn om de ildsjæle, have det med i børneløftet.